Ja, vi vil gerne fortælle om forsøget med vandpest. Formålet med forsøget er at undersøge forskellen i fotosyntesen ved forskellige lysmængder i vandpest. Fotosyntesen det er en stofskiftereaktion, som giver energi til cellen. Altså fotosyntesen, der omdannes lysenergi til kemisk energi, som oplæres i form af organiske forbindelser. Og det er altså CO2 og H2O og noget lysenergi, der bliver til glukose og ilt. Fotosyntesen den er vigtig, fordi den opretholder jordens stofkredsløb. Altså både mennesker og dyr skal bruge den her ilt, som bliver dannet gennem fotosyntesen. Og fotosyntesen den foregår i planternes grønkorn, og det vi kan se her, det er en celle her, og så grønkorn er det grønne her, man ser her. Og ja, vi mennesker vi er ikke selv i stand til at producere sukker, så det er det planterne de producerer for os. Men vi kan selvfølgelig også godt få sukker gennem andre fødevarer. Men det er ikke kun os, der bruger planternes sukker, det er også planten selv, og den bruger den til at vokse og til respiration. Som Julie hun sagde tidligere, så bliver der brugt 6 CO2, 6 H2O, og så bliver der brugt noget lysenergi til at danne sukker og 6 ilt. Variabel kontrol det er tit en god idé at udføre, hvis man gerne vil have troværdige resultater. Når man udfører variabel kontrol, så ændrer man kun én ting i det, man egentlig gerne vil undersøge, og derfor så er det kun den ene ting, der ændrer sig, dermed kun den ene ting, der kan påvirke resultatet. Og i forsøget ved vandpest er det muligt at udføre variabel kontrol, ligesom i de fleste andre forsøg. Og her der kunne man for eksempel udføre forsøget i et mørkt rum, således det kun var lysmængden, der ændrer sig, altså ikke blev påvirket af lys fra andre steder end fra selve lampen, altså lys fra solen og fra lamper i loftet og så videre. Og vores hypotese det var, at antallet af bobler det vil stige i takt med mængden af lysenergi, og det er også det, man kan se på grafen her. Og så lige her omkring, der når planten sin maksimale fotosyntese, og så vil den ikke stige mere. Og planten den har sådan et maksimum for fotosyntesen, fordi at proteinerne og enzymerne i planten de kan arbejde hurtigere. Det vi brugte til forsøget, det var en Elodea-plante, en kniv, et skærebræt, et reagensglas samt et reagensglasholder. Så bruger vi bagepulver og en lampe og et stopur. Herovre i siden, der kan vi så se opstillingen på forsøget. Fremgangsmåden i det her forsøg, det var, at man tog den her vandpestplante, og så skar man den i en længde af cirka 8 cm, og pillede de nederste blade af og skar enden skråt. Derefter så tog man et reagensglas og fyldte det med 3/4 destilleret vand, og tilføjede en lille smule bagepulver. Og det her bagepulver det blev tilsat, fordi at når man tilsætter bagepulver til vand, så frigives der noget kuldioxid. Og så er man sikker på, at kuldioxiden i vandet ikke slipper op. Så kommer man den her vandpestplante ned i reagensglasset med enden opad, der hvor man har skåret skråt. Og sætter det i et reagensglasholder og tager en 40 watts lampe og sætter den med pæren 20 cm over reagensglassets top. Og så måler man ellers, hvor mange bobler planten afgiver på 1 minut, og det gør man så i 5 minutter. Herefter så ændrer man lampens højde, så den er 5 cm over reagensglasset, og igen så måler man antallet af bobler på 1 minut gange 5. Yes, og så kan vi se resultaterne her, hvor lampen har været 20 cm væk fra planten. Og hernede af der står tiden i minutter, og så kan man så se gruppe 1, der kom der først 6 bobler, så kom der 3 bobler, og 3 bobler, og 2 bobler, og 2 bobler. Og så kan man så se, at det kan være meget forskelligt fra gruppe 2, som har fået op til 15 bobler, og gruppe 3 har fået helt op til 26 bobler. Og det kan være, fordi der ikke har været sådan helt styr på variabelkontrollen. Og her kan vi så se resultatet, hvor der har været 5 cm afstand. Og igen har der været meget stor forskel på antallet af bobler i de forskellige grupper. Gennemsnittet er måske lige lidt højere end ved de 20 cm, men der er egentlig ikke en stor forskel, på trods af, at lysintensiteten skulle være en del højere her. Her kan man så se en graf, der viser forskellen mellem de resultater fra 20 cm og det fra 5 cm.
Den her graf, den stemmer altså ikke helt overens med den teori, vi havde, fordi at den ikke sådan stiger i starten og derefter flader ud, men svinger meget i antallet af bobler. Og den her afvigelse fra vores hypotese, den kan altså skyldes manglende variabelkontrol og fejlkilder. Og altså nogle af de her mangler på variabelkontrol, det kunne være det der med, at der var nogen, der stod over ved sollyset, mens der var nogen, der stod sådan helt over i den anden side af det klasselokalet, så dem, der stod over i sollyset, de fik altså mere lys, end dem, der stod over i den anden ende. Og en anden ting, det kunne være, at der kunne være forskel for den her plante. Der er måske nogen, der har haft nogle større planter, og nogle med nogle større blade, og de vil så lave mere fotosyntese end de andre. Der kunne også være forskel på vandets temperatur, da en plante normalt vil lave mere fotosyntese, jo højere temperaturen på vandet er. Og så kan der også være lidt forskel på, hvor meget bagepulver man har puttet i. Hvis nu er der nogen, der er kommet til at putte for lidt bagepulver i, kan det godt være, at der ikke er blevet frigivet nok kuldioxid. Og til sidst så kan der også have været lidt forskel på, hvor lang planten var nede i reagensglasset. Hvis nu der er en plante, der sådan var helt proppet ned for enden af reagensglasset, så er det jo så vil den plante være længere væk fra sollys eller fra lampens lys i forhold til, hvis der var nogen, der sådan bare var lidt mere oppe i toppen. Og så ville den jo modtage en højere lysintensitet end den anden. Grunden til, at vi har taget en masse forskellige målinger fra de forskellige grupper, er på grund af, at så vil vi få nogle bedre resultater, og det vil være mere præcist. Og det her forsøg, det kunne jo så optimeres ved for eksempel at udføre mere præcis variabelkontrol, ved at udføre forsøget i et mørkt rum, så planten kun påvirkes af lyset fra en lampe, hvor lampen selvfølgelig skal lyse lige meget ved hver gruppe. Så er der også det her med, at planterne gerne skal være lige store, og at man måske skulle have indgået en aftale om, hvor langt den her plante skulle være nede i reagensglasset, for at man får lige vilkår for plantens fotosyntese. Og så skal der selvfølgelig tilføjes lige meget bagepulver til alle gruppernes destillerede vand. Yes, og til sidst så kan vi altså konkludere, at vores hypotese ikke stemmer helt overens med vores måleresultater. Vi fik ikke den her ønskede kurve, som vi så her. Og det skyldes jo nok de der manglende variabelkontroller. Men altså dog så stemte det overens med, at der kom flere bobler, desto højere lysintensiteten er. Det kan vi se her, fordi at der er generelt flere bobler ved 5 cm afstand end ved 20 cm afstand. Dog kunne det også godt forventes, at den forskel mellem 20 cm og 5 cm var lidt større, men ja, det kan selvfølgelig også godt skyldes, at der var fejlkilder med variabelkontrollen osv. Og det var så alt, hvad vi havde om det her forsøg. Hej!